klar til at spille med og lave løjer. Yes. Det der så er ved det her, det er, at du som sagt kan optage dit arrangement direkte i Chainer. Og det gør man for eksempel ved at trykke F3. Det har jeg vist jer også i den forrige. Sådan. Og så save capture, og så kan vi kalde den for Brian Chainer. Og så det waveformat, så den kan jeg sådan set afspille nu direkte i Windows Media Player, hvis jeg vil det. Ja, nu kommer det noget af det bedste ved det her program, fordi at, nu kan jeg lige prøve at lukke for de her eksterne synthesizer. Nej, jeg tror lige, den her over, den lader jeg lige være åben, fjerner lige den her, og så henter jeg lige en anden VST ind her. For eksempel, det kunne være Superwave 8 her, og vælger lige Super lige det her. Og så finder jeg lige en lyd her på min JP8000, som kører gennem samme kanal som min mikrofon på min mixer. Så skal jeg lige se, at vi tager. Så vi finder lige den her. Yes. Og så går vi op i system her, fordi den står lige oplikket på min MS-20 controller. Og så vælger vi simpelthen 2M14 Mini, som er mit MIDI input i min lydkort. Hvilket er en fordel, hvis man har et lydkort, der er en MIDI indgang. Som sagt, så har du din mapper her, din editor 2. Og den kan du faktisk assigne de forskellige knobs her fra hvad hedder det, din VST. Så finder du for eksempel cutoff frekvensen. Se, den bevæger sig begge steder. Så går du ind her, hvor du så filter 1C, og så trykker du på learn. Det der du skal gøre, det er på dit MIDI keyboard eller USB MIDI keyboard, der vælger du den knob eller hvad fader, som du gerne vil have, skal være funktion for netop den her cutoff frekvens. Nu vælger jeg så bare den, der også hedder cutoff på min JP8080. Og nu er det sådan, så Superwave er foranstillet til nogle forskellige MIDI-signaler. Så hvis du lægger mærke til, så filter-enveloppen, den kører sådan set også på hvad hedder det, samme frekvenser. Det kan jeg desværre ikke gøre noget ved. Men altså, det er bare for at demonstrere det her. Du kan også bruge et almindeligt MIDI-keyboard. Eller et hvilket som helst andet keyboard. Men som du kan høre, når jeg så spiller på JP8000, så ændrer det sig på både Superwave og JP8000'eren. Jeg vil selvfølgelig have bedre effekt, hvis jeg vælger begge cutoff-frekvenser på begge filtrene der. Så det gør vi selvfølgelig lige. Og vi justerer den bare til samme knob her. Men som sagt, jeg kan indstille alle knobs og alle knapper
på både mit MIDI keyboard og på JP8000 og på hvilket som helst andet keyboard med MIDI. Det er bare simpelthen simpelthen bare vælte. Prøv lige. Sådan der. Jeg kan vælge level her. Så kommer den der. Jeg kan vælge den her. Alle knobs kan indstilles, og du kan højreklik og learn, og så kan du vælge en hvilken som helst knob på din synthesizer eller MIDI keyboard. For eksempel, hvis vi går tilbage her, kan vi lige gå ind her, options, settings her, vælger vi tilbage på min MS-20 controller, og så er vi tilbage på den, og så styrer vi for eksempel, så går vi ind her på filter 1 cutoff, unbinder den, fordi den nu er den jo sat til den anden. Og filter 2 cutoff. Unbinder den. Og så learner vi den via cutoff på MS-20 sequenceren. Der kan vi også, der er nemlig to cutoff på, så der kan vi sætte den ene til filter 1 og den anden til filter 2. Og det samme her kan vi vælge på cutoff 1 og cutoff 2. Og sjovt nok, så er den også indstillet til, at den skal gå mere her på, på hvad hedder det, envelopen, hvilket jeg ikke lige ved, hvad man skal ændre på. Men det er sådan set sjovt nok kun i Superwave, at det lige er sådan. Det er svært at styre to knobs med en hånd. Men vel at mærke, så enkelt er det.